Guys, det sender det jo lort. Så alle sammen, og velkommen til den her lille video, jeg har tænkt mig at lave for jer i dag. Jeg har nogle idéer til min kanal, og det er blandt andet nogle Mikkel pranks. Det vil sige, at jeg går på Mikkel, og så får I simpelthen chancen for at snakke med mig og lade noget spas på. Hende der. Det kunne I godt, guys. Prøv lige at se det. Der. Guys, prøv lige at kigge på det. Kig på det. Selvfølgelig kunne man det. Er hun ikke kun 14 år? Prøv lige at se det der, guys. Hej og velkommen til den her video. Jeg hedder Bjarne Holm, og jeg er psykisk syg. Nu handler den om Jakob Krul og hans 50.000 nynazister. Hvad fuck er det der? Er det Julia Koba? Ej, få lige det der væk. Få det væk! Få det væk! Få det væk! Billeder. Den her sag, den drejer sig jo faktisk om, hvem der kan vinde guldtuben og kan blive årets nynazist. Og til Jakob Krul kan jeg bare sige, Julia, hun er fuldstændig ligeglad, om du vinder den pris der. I har gjort, hvad I kunne for at fuldstændig at ødelægge Julias fidget spinner. Hvorfor er det et billede af en i bikini? Jeg kan ikke se det, guys. Kom nu. Jane-style. Flere 100.000 af dollars. hvad pokker hun laver, så kommer der en hær og stemmer hendes videoer ned og kommer med modbydelige billeder. Fie, hun kan også forklare, hvorfor folk de skærer i sig selv. For Fie, hun er selv nynazist. Ej, hvor er det svært. Seriøst, guys. Nu skal vi bytte fidget spinner i de her lidergrupper. Er det YOLO TV? Er det faktisk, nej, det er tekster YOLO's tøj. Facebook. Nu handler den om Jakob Krul og hans 50.000 pikbilleder. Og alt det der med P, det er simpelthen ikke det, det drejer sig om. Det drejer sig om fidget spinner selvmord. Holy shit, man. Ej, det er simpelthen for smart. Nej, jeg kan ikke mere. Stop, guys.